Året er være slut, og det er derfor tid til Frigeres helt eget af vores show. Hvem er flottest, pænest, grimmest, hurtigst? Hvad husker vi 2023 for? Og så skal vi også styr på Hanske Gate. Hvor god er pulsmålene egentlig? Velkommen til Frigeer. Det er din de podcast om biler og liv som ballist. Mit navn det er Carsten Meiler Nymke. Og jeg byder her fra sidste gang i 2023 velkommen til vores lille podcast, hvor der jeg også har selskab af... Dennis Lange, som er chefkonsulent i vores økonomisk-politiske sekretariat. Og så Bajti, tekniker i FDMs rådgivning. Vi har som introen bød lidt øh, en teaser for et anderledes program for øh, dagens podcast, men øh, vi gør også det, at vi lige kigger lidt ind i 2024 til at starte med for vores øh, husjurist. Er det mig? Nyhedsalf. Er det også mig? Det er også dig. Hold op. Han har en øh, nyhed med til os, der hedder Her er alle de regler, der overhovedet kommer i 2024 hvis du er bilist. Ja, jeg tror, jeg har en, en, en nyhed med, der hedder her, de regler, der kommer 1. januar 24. Men, men tæt på. <laughs> men øh, nej, lad os bare lige løbe dem igennem. Øh, og det er virkelig ikke så meget, som det har været så mange andre år. Øh, I hvert fald ikke på sådan den der hardcore-regelside. Øh, der kommer øh, det, vi tror, vi har valgt at kalde kæmpe lastbiler på de danske veje. I hvert fald udvalgte veje. Øh, der har jo i en del år kørt et forsøg omkring... Øh, ekstra store lastbiler, øh, som har kunnet køre rundt øh, på de danske motorveje, først og fremmest det, man kunne kalde Modul tog. De har nu fået lov at blive øh, lidt større, så nu er det sådan, hvad skal vi sige, to full-size øh, lastbilshængere, det hedder sikkert noget andet, øh, som kan trækkes efter hinanden, så lastbilen bliver lidt længere øh, på, ja, det er mellem Aarhus Havn og Høj Tostrup, helt specifikt på motorvejstrækningen der. Så det kommer man til at kunne møde derude. Mit bud er, at når man kommer på motorvejen, om lastbilen, man kører udenom, er de der, det ved ikke, 5-6-8 meter længere eller ej. det tror jeg ikke, man op der. Men øhm, de er lidt længere. Det var den ene. Hvor mange er der i alt, tænker det også du? 7-8 stål eller sådan noget, tror jeg nok. <laughs> er, er, det så det, du tænker på? Det er highlightet for ø, 2024, eller er der andre ting, vi også skal glædes til? Ja. jeg ved da også lidt med, hvis man tager på økonomidelen, for der, der har vi også et par ø, nyheder. Der er lidt med, at ø, benzin- og diesel afgifterne kommer til at stige på grund af noget indeksregulering. Ja, noget. Det, det, er rigtigt. Og to år inden vi når det her til, bare for en god ordens skyld, og det går jeg meget kort. 1. januar, så, bliver det, så er det slut med at parkere elbiler gratis i København. Man skal betale, mm -hmm. ligesom alle mulige andre biler skal. så vi er nærmest nede på Aarhus, og det er den eneste kommune, hvor man kan parkere gratis med sin elbil. hvis du skal til syn fra nu af, ish, så øh, er der jo indført nye regler, som skal dække øh, dem op imod øh, sms-syn, man kalder det, sms altså fusk med, med syn. Det betyder blandt andet, at øh, synsmanden skal tage billeder af bilen, når han syner den. Så bare så du, hvis nu synsmanden lige pludselig står med kamera under din bil, så ved du hvorfor. Det behøver du ikke at øh, blive alt for forundret over. Og så lad os gå til økonomien. Øh, vi har jo snakket en del om det de sidste øh, afsnitstykker. Ja. Øh, benzin og diesel bliver lidt dyrere den korte version er det noget med inflation at gøre, og noget gammel skattereform. Øhm, hvis nu man ikke kører på benzin og diesel, man kører på strøm, så er det lidt samme historie. Elafgiften den stiger fra nytår, igen på grund af inflationsregulering. Så det bliver også en smule dyrere. Øhm, så er der de her nye satser for kørselsfradrag og befordringsgodtgørelse, som er blevet hævet en my øhm, i 24. Og endelig så er der de her i, i -ting, for så vidt angår plug-in-hybrider og elbiler, hvor helt efter planen, blokindhybrider bliver lidt dyrere, elbiler bliver en lille smule dyrere, men ikke så meget dyrere, som de oprindeligt skulle, indtil man fandt ud af, at det skulle de ikke. Det er i talende stund ikke vedtaget endnu, men det bliver det. Øh, det har regeringen har sagt, og vi har en flertalsregering, så den skulle nok være rimelig meget hjemme. Ikke? Det var en del af finanslovspakken for ja, 2024. Yes. lige præcis. Og formelt set, så er det vist nok 1. februar, det er træder i kraft, og øh, så ved jeg ikke helt, hvordan vi kommer til at håndtere det. Det kan være, at vi kan vende tilbage til det men der er lidt der. Og så som vi snakker om i sidste uge, så bliver det en lille smule dyr at krydse Så har jeg ikke mere. Tjek. Så, nu er det tid til at spille en lille fanfare. I lighed med de senere år, så har vi introduceret vores helt egen lille awardshow, også kendt som blandt andet Favoritter. 2023, vi kigger lidt tilbage, men også med en enkelt ny pris, øh, som hedder, det glæder vi os allermest til i 2024-prisen. Det var den korteste titel, jeg kunne finde til den pris. <laughs> Mest mundrejende også, ja. Men øh, jeg tænker, vi starter stille og roligt ud, Æh, og, og Dennis, vil du ikke starte? Jo, det kan det da godt. Æh, den første kategori, vi har, er den, vi har valgt at kalde vores øh, favorit-trafiknyhed 2023. Og trafiknyhed, bare for at sådan lige kvalificere, det kan være veje eller lovgivning eller sådan noget, der sådan lidt handler om trafikken. Øhm, skal jeg spille ud med en øh, nomineret også? Så. Det, det synes jeg lyder som en god idé. Ja. Øhm, den jeg lige kunne finde op af hatten Eller hvad sådan noget hedder øhm, Det er Kalumborg Motorvejen Som jo langt hen ad vejen Så ud til at blive en motorvej med et hul i midten Fordi at tingene var blevet dyre Man manglede penge mm. Men vores øh, kære politikere I, jeg var lige ved at sige 11. time Fandt de penge der manglede Så nu kan motorvejen rent faktisk Blive en motorvej hele vejen til Kalumborg Og ikke sådan noget rod Med et stykke landevej i midten øh, Det synes jeg bare er ret positivt Når nu vi bygger vores veje bedre Så synes jeg også at hvis vi skal gøre det ordentligt Så øh, det er dejligt at det også bliver sådan Hvad har I taget med? Jamen, jeg har en en anden nomineret her. Det er den østjyske motorvej E45, mm. hvor at, uh, der kommer seks spor. Det synes jeg er, er fantastisk, når man skal på tværs af landet, at, at man kan undgå kø på sigt. Helt kommer du nok ikke til at undgå det, men bliver mindre af det. Men lidt, lidt mindre kø. Ja. ikke? Uh, så forhåbentlig et sted i, i 2026, når de er færdige, så, så skulle det være i orden. <laughs> det betyder, at vi bliver nødt til at diskutere lidt om, oh, hvad for hej. en, der skal øh, vinde. For du er en tredje med. Ja, fordi jeg har en tredje med. Ja. Øh, jeg har taget den nyhed med, som øh, vores kollega Anders har skrevet, der hedder, skilte forsvinder i stimer fra vejene. Mm. Jeg synes, det er så irriterende, at... Øh, nu ved jeg godt, det er ikke altid, fordi folk er ude og fjerne sådan en skilt, hvor der står, at øh, fartgrænsen øh, øh, er ophedet. Ofte, hvis der er vejarbejde eller øh, og andre ting, det er typisk ved vejarbejde, så står der jo, at nu må du kun køre 50 eller 80, afhængig af, lidt af om det er motorvej eller... Ja, det kan være alle mulige steder, der er begrænsninger på farten. Dennis, du ved lidt mere om det der med... Hvor Nej, ja, ja, du har ikke sagt øh, noget rigtigt og forkert endnu, så godt, det, okay. det er så fint. Men til allersidst, så skal de jo ligesom ophæve det, sådan at man kommer tilbage igen til 80 km i timen, eller 110, hvis det er motorvej, eller 130, hvis man er på de stræk, der kan det. Og dem er jeg så irriteret over, at de næsten aldrig står der. Altså, så det her med, at folk, der går rundt og stjæler, øh, i det her tilfælde også andre skilte, det kan også være indkørsel for eller øh, andre ting, som gør, at man uforvarende kommer til at Måske bryde loven et sted, hvor man ikke kender øh, skal man sige, øh, skiltene, mm. som der plejer at stå. Hvis nu man altid har kørt øh, rundt i ens egen lille by, og man kender det hele, så kan man nok godt finde ud af, hvis der er nogen, der har stjålet et indkørselforbudt skilt. men det kunne jo også godt være, at det var ophedet jo. Man ved jo ikke. Jo jo, altså hvis skiltene ikke er der, så gælder det jo ikke. Uanset årsag. Præcis. Så det, det var min øh, favorithistorie. Og kære lytter, hvis du øh, kan huske tilbage til sidste år, så er det sådan, at nu har vi tre nomineret, men vi skal så i fællesskab finde ud af, hvad for en der er, der får lov til ligesom at stikke af med den. Mm. Og det er jo ikke noget med, hvem der har æren af at nominere det, men ja, det er nej, nej, nej. Vi, skal, vi er så objektive, som vi kan være, når vi er så subjektive, vi er. Mm. <laughs> øhm, hvis vi skal tage en øh, større og bedst betragtning, så er jeg frisk på at lade jeres i øh, øh, nomineringen øh, vinde. Det er dog den største, øh, øh, hvad hedder sådan noget konstruktionsmæssigt arbejde, ting med øh, vejarbejde, vi skal ud i, øh, og nok også det, der kommer til at gøre den største forskel for flest mennesker, når det engang er færdigt. Og, og det er også forskel, mens de arbejder med en anden slags forskel. Ja, ja. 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 På trods af, at øh, min onkel har sommerhus i, i Kalundborg, og jeg derfor nogle gange kører <laughs> den retning, så vil jeg give det ret. Hvis du op omkring Jesus kandidatur til Frigers favorit Trafiknød 2023. Så tager jeg Frigærs for forbrugernyhed for 2023, og det kan være alt muligt omkring forbrugerlovgivning, garantier, grælde, klagersager, alt muligt andet omkring forbrugere. Og øh, så har jeg øh, tilladt mig... Jeg ved ikke, om det er sådan rigtigt, er en rigtig Altså, det er, sådan lidt, det er altid godt at bryde koncepterne lidt allerede fra det alle kategorier. Ikke? Det plejer at være det, du kan. Yes. Men den 13. januar, der satte Tesla-priserne markant ned på deres elbiler. Mm. Og det synes jeg alligevel også var en forbrugernyhed, fordi det kom ind og påvirkede hele bilmarkedet. Så det er min skal man sige, forbrugernyhed for 2023, det er det her med, at der kom en kæmpe konkurrence på priserne. Ikke bare for elbiler, men det rammer jo så faktisk alle kategorier. Du kan også sige sådan noget som plug in der er faldet pris, etc. etc. Jamen, øh, hvis jeg skal fortsætte, jamen, så er det super kedeligt. Jeg har der fuldstændig <laughs> den samme nyhed. Tesla satte prisen ned den 13. januar, øhm, fordi jeg er helt enig. Altså, det har virkelig sat gang i øh, i øh, hvad kan man sige konkurrencen, og det har virkelig sat gang i øh, i, i hvad kan man sige øh, det har skubbet rigtig mange mennesker til at, at, at købe den her øh, elbil, som, som de har gået og ventet på. Øhm, og tallene taler for sig selv, så enig. Mm, spændende. Øhm jeg har ikke selv tænkt på det. Jeg synes ikke, jeg er uenig mere. Men for en god ordens skyld, så vil jeg da gerne nævne, hvad jeg havde tænkt mig at nominere også. Øh, uanset hvad. Og det bliver sådan en lille bitte smule i, hvad hedder sådan noget ananasjegendjus, navlebeskuende, et eller andet ting. Noget. Er det 2,5 meter? Nej, det er det ikke. Nå, det kunne det godt være. Det kunne det teknisk set godt have været, men det er det ikke dog. Jeg havde taget... To en meter. Det, det var nok, mest stort var syg. Det var bredden på anbefalingen for, hvor bred parkeringspladsen ja, skulle være. det er så faktisk to hvis nu vi skal. To og 2,5, det var 2 2 okay. Det var for to og okay, sorry. Ja. Men nej, det var faktisk ikke det, jeg havde taget med. Det er øhm, vores egen, altså FDMs reparationsforsikring, som vi øh, lancerede her tidligere på året. Øhm, vi har jo tit snakket også om i podcasten, er visse mærker er utrolig ringe i deres garanti, og i virkeligheden stoler åbenbart utrolig lidt på deres eget produkt. Og det er jo sådan noget, som vi nogle gange, det ser I jo nede ved jer altså i Røde mm. hvor folk kommer reelt i klemme på noget, man ikke burde komme i klemme på, når bilen er, lad os sige, to og et halvt år gammel. Mm. Øhm, så man kan sige, at nu, hvis det ikke er branchen, ikke gider at give garanti, så har FDM jo blevet nødt til at træde til med et, jeg tror, vi kalder det et tryghedsprodukt, mm. hvor man kan forsikre sig mod, øh, mod udvendte øh, reparationer, som jo så fjerner den her potentielle bekymring for, øh, hvad kommer der lige om lidt. Øhm, det var den, jeg havde tænkt mig at tage med. Men altså, I, vi er allerede to mod en, og jeg er sådan set ikke uenig i det, I sagde. Så ja, men man kan jo godt blive... Altså, selvom ja, man lige, kan flytte kan sig sagde, det, sig, det er Det var det genialt, det der, Dennis. Men, men jeg har allerede flyttet mig. Ja. <laughs> så er der to, der skal flytte sig i. Ja. <laughs> det vil også være mærkeligt. Men øh, jeg vil bare lige sige, øh, det er sådan, at i 1986, der, øh, det er ikke fordi, jeg kan huske det så præcis. Jamen, jeg, bare jeg har, på, jeg hvor, jeg hvor, jeg hvor vi op. Hen lige nu. <laughs> øh, der blev Opel solgt i 16.686 eksemplarer. Mm. Det er et tal, man ikke kan huske, når det bliver sagt. Fordi man kan aldrig finde ud af, hvor er så altså, 6-tallerne, hvor står 8-tallerne. Og i det, det er, talt. hvad vi bare... Tredje generations kadet, er det der, vi er? Den med, I, øh, med sådan 86. en... Øh, det lige, når de kommer med den Den der med sådan en plastikindsats med nogle riller i... Den, der kommer i 84-85. Ja, men jeg kan ikke huske, hvad er en af dem Den, den hedder Kadet E. Kadet D, undskyld. Jeg tror, vi den, snakker om den samme. Den sidste Nej, kadet. Ej, Undskyld, det er fire generation, jeg tænker. Ej, så sidste, sidste kadet hed I. E. Kadet D, det er, ah. det, er det, det, er nok den, yes. du taler om. Ja, fordi det er den, der, der rustede helt sindssygt. Det ja, også? det er e en, Nej, jeg det den på det direkt, og det... har det. Har den en firkantet front? Eller, og, og firkantet kantet baginde, eller har den en rund baginde? Hvis den har rundt baginde, så er det E. Hvis, og det er den, som Astra'en kom og erstattede. Ja, D som kom i 79, ja, den kan I høre, hvordan jeg googlede, mens mm. I snakkede, det er den der, der er meget, meget firkantet og lige linjeagtigt ting noget. Mm. Og E'eren, som kom i 84, og som jo så også har været sidste kadetgeneration, inden de kom til at hedde Astra, ja. er den, jeg rent faktisk tænkte, tænkte ja. på, den, der i den tredje års udgave har sådan en plastik Bagi. Den, der i virkeligheden langt anden vej ligner lidt Astrid, eller Astrid lignede den. Ja, sådan. Ja. Ja. Sidste generation det. Præcis. Nå, men kan det, <laughs> <Ja>. så langt ikke <laughs> kunne vi komme fra det Kadet E. De. Præcis, E. De. De. Den rekord, mm. og fordi vi optager det her lige lidt før, at det rent faktisk er øh, blevet jul, øh, så øh, har vi ikke fået det eksakte tal nu men vi ved, at rekorden øh, for den mest solgte bil, den er slået, når det er, at den er den udkommer. Mm. Så øh, Tesla Model Y er den bil, der jeg skal måske, historisk set er den mest solgte nye bil inden for et kalenderår. Og det er jo ligesom på trods af, altså, at det er jo en bil, der koster fra, lad os sige, i starten 375.000, så steg den lidt smule igen til 382, Men den har også været en bil, der kostede altså, øh, et godt stykke op i 400-500.000 kroners klassen. Ikke? Mm. Så jeg vil bare sige, at det, det er jo helt vildt, at folk de ligesom har taget det til sig på den måde. Ikke? Mm. Nå, men det var årets forbrugernyhed, mm. eller favorit 2030. Ja. Så er det øh, min kategori, vil jeg næsten våge at påstå at det sige. Det synes jeg også, det er. Ja, øh, det er Frigirs tekniske detalje i 2023. Og det må gerne være stort, og det må gerne være småt. Skal jeg starte? Ja, ved du ikke nok? Jo. Øh, <laughs> øhm. <laughs> og det er et udtryk for, at jeg er ja. svært ved at finde på noget. <laughs> ja, altså, jeg, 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 jeg har bare skrevet, hvad siger, jeg så <laughs> <har> siger. <skrevet. laughs> <laughs> og... og og jeg vil jo sige, øh, for to uger siden, der, der bragte jeg jo den her Tesla Cybertruck på banen, øh, fordi jeg synes, at den var meget fremadskuende øh, rent teknologisk. Og det er faktisk min øh, favorit øh, tekniske detalje. Det er faktisk Tesla Cybertruck øh, med deres 48-volt øh, system og deres øh, steer-by-wire. Det synes jeg er noget, der peger ind imod fremtiden. Altså... Nu er det jo sådan en teknisk detalje. Ja. Men det er jo, der står... Stort en, eller småt? Ja, ja, men, ja. men det er én detalje. Det er én detalje. Du kan ikke kombinere 48-volts-kredsløbet øh, øh, med steerbar wire. Med okay. du så siger... Det, jeg vil sige, det er 48 volt kredsløbet på lavvoltssiden. Det er det, der er det mest interessante. Dennis, vil du heller ikke tilføje noget? <laughs> altså, jeg havde faktisk skrevet noget i mine noter, men, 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 men ja, som kom, sagt kom jeg er umuligt umådeligt svært ved at finde på noget, så det er ikke fordi, jeg nødvendigvis argumenterer til at det er en bedre nyhed når jeg skulle tænke på et eller andet, det der sådan lige poppede op, der hvor jeg gav op, øh, BUD's nye Blade-batteri, som uh, kommer i silen, jeg tror, vi kan faktisk ikke huske, det er, det er den første, det kommer i, hvor de har pakket batteripakken på en anden måde, og gør den en del af konstruktionen, så det hele fylder mindre, og i øvrigt bliver sikrere og stive osv. Hmm. Det var lige den, jeg kunne komme på. Ja, det er da ikke et dårligt bud. Tak. Så er det kun dig, Kasten? Ja, jeg, havde, jeg, har rent faktisk skrevet noget. Ned, <laughs> Nå, det er godt. Men øh, jeg skrev til Tesla's 800 volts ladeteknologi, og der vil jeg sige på Cybertrucken, fordi at jeg så jo forsøgte at forklare jeg ved ikke rigtig, om det nogensinde lykkedes for os at forstå det, jeg forstod det nogenlunde. Jeg er ikke sikker på, hvad du gjorde. Jo, men det der med, at du både kunne lade enten med 400 volt eller med 800 volt på en gang. Altså, undskyld, på den samme batteripakke, uden at du skulle have en ekstra konverter, som jeg forstod det. Ikke? Yes, præcis. Det tænker jeg alligevel. Det var alligevel meget smart, fordi det er lige præcis det, vi går og tænker lidt på. Hvordan kan man lave bilerne på en nemmere og en enklere måde? det er jo principielt lidt mere til end 800 volt, 48 volts teknologien på, på selve bilen. Fordi der er mange, der har talt om 48 volt, der er også nogen, der har haft det på deres mildhybrid-systemer, for eksempel, mm -hmm. hvor de har kørt med både 12 volt og 48 volt på biler, men mm -hmm. på den anden side vil jeg også sige, ja, så det er dig, der er teknikeren. Det er din kategori. Du må vælge det, du synes, der er det Jeg synes jo, de er alle sammen gode bud. Nej, nej, nej. nej. Jamen, det er, han er sige Det, der er mest... Det, der er mest interessant, altså det, der er nyest, vil jeg sige, det er jo at at Tesla kan lave en bil som kan adskille batteriet øh, og lade parallelt, kan man sige, yes! så så Karsten, du vinder. <laughs> Æh, det synes jeg er mest interessant, fordi man kan sige at det andet er jo under godsøjen bare at man booster spændingen op. Æh, Ej, det betyder også, at du skal have nogle andre forlygter. Du skal også, have, altså alt, alt bilen skal være noget andet, der er, altså. er mange ting der skal være anderledes. Det er rigtigt, ja. men, men, men man kan sige at det her det er noget som som, som vi ikke har set før. Efter sine så har øh, GM i nogle af deres øh, elbiler den der store Hummer og så videre, der skulle de også have noget tilsvarende. Øhm, men jeg synes øh, Tesla har her at konstruere noget der, er blevet, der der nok bliver solgt i hobetal, som kan noget specielt og derfor så. Må jeg tilføje en det, mm? det vinder der en mm. lille parentes mm. og så håber vi også at det kommer til Danmark i nogle biler der har man folk almindelige folk har råd til at købe. Helt sikkert. Ja. så blev det også min tur. Er det så det, der er min kategori, teknisk set måske? Den, der hedder Frigiers favorit designdetalje? Ja, fordi at det, du får ikke den, der er flotteste bil. Jamen, det er også okay. <laughs> altså, den har jeg også kraftige holdninger til, men bortset fra det. Øhm, jamen, det er fint. Designdetalje. Der er vel principielt mange at tage af. En af de ting, og det kommer til at lyde som en fuldstændig dum latterlig lille ting, og det er det vel også, når det er en designdetalje, sådan i sagens natur. Men en af de ting, som jeg faktisk rigtig godt kunne lide af de biler, der er kommet frem i 2023 er øh, siden, sidepanelet hedder det vel nærmest, på øh, BUD's nye Seal. Den er jo ligesom et par andre modeller i det her Ocean-tema. Det ja, er derfor, den hedder Seal. Så er der lavet nogle, øh, hvad de selv kalder henvisninger til noget vand og noget ting og så videre. Sidepanelet bagen af det, der er lavet, hvad der skal ligne gælder på den her nederste øh, sortlakerede hmm. del af sidepanelet. Ja. Og jeg synes bare, det ser super cool ud på en meget, meget understated, diskret måde, men alligevel gør, at man lige bryder den del af bilen, som nogle gange godt kan være sådan en kedel, at kigge på, fordi der sker ikke nødvendigvis noget der. Jeg synes, det er meget cool. Jeg har slet ikke set den detalje før. Før nu. Før nu, ja. <laughs> ja, ja, ja. Ja. Det er jo også en, en, teknisk detalje, ja, ja. det ikke? Ja. ja, design detalje. Eller detalje hedder det. Ja. ja. Du kan godt se, hvordan han, han, vælger rent faktisk en detalje, der rent faktisk er en detalje, hvor jeg kom til at vælge noget, der vejer 7-800 kilo. Men det er også en detalje. Mm -hmm. Det var tek den tekniske detalje. Nå, det okay, jeg, jo, ja, jeg ja, fandt ja, ja, det. Bare ja, ved. Ja. Okay. Ja. No, det er mit bud, i hvert fald. Mm. Jeg har selv skrevet fedt på den diskrete måde. Uh. Jamen, jeg, øh, jeg, jeg tænker tilbage på øh, en dejlig sommerdag. Det var i juni måned. 2023, formoder jeg. Jeg var lige bag Jasser og kiggede på, på bagenden af den her Hyundai Ioniq 6. Nå, hvor var I på vej hen? Vi var på vej til Gamme Partenkirken. <laughs> som vi har talt der at Det, godt, det, er engang. godt, du sagde det. <laughs> Men finten var, øh, jeg vil faktisk næsten sige, da, da, vi så holdt stille og skulle lade, og der stadig var lys på bilen, så, så stod jeg sådan og kiggede ned på, på den der bag, øh, skal man sige, der er, mm. som jeg egentlig synes er grim. Jeg, vil bare sige selv, jeg synes, designet jeg, kan jeg ikke så godt lide. Men det med, at de har sådan noget, noget rødt lys, der ligger op, altså bremselyset, kan man sige, mm. eller det konstante røde lys, der ligger op i selve spoileren. Mm det ser så fedt ud, når man ser det opfra. Mm. Altså sådan lidt skråt opfra. Jeg synes virkelig, det er, sådan, det er helt anderledes, når, når du ser den bagfra tænker, du, Nå okay, den er bare rød. Så når du kommer tæt på, så uh, det, det rører det rør et eller andet ved mig, må jeg sige. Mm. Øhm, det her med, at, at det skal være en designdetalje må det gerne være en designdetalje der kommer sådan lidt i fremtiden? Eller skal det være... Eller er det en designdetalje, som vi er faldet over her i 2023? Jeg tror godt, det må være noget, der er, hvad skal vi sige, præsenteret i 2023, men ikke nødvendigvis findes på gaden endnu. Okay, nu, super. Tror jeg. Hvis det er en designdetalje, som du selv har fundet på, det er og det. som ingen har set <laughs> nej, nogensinde, nej, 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 nej. så er så, så, øh, så nok ikke. Nej, <laughs> det, det. det er det Jamen, jeg har valgt... Øh, jeg havde to, men, men jeg tror, jeg går med øh, ID2's retro-design-instrument øh, øh, okay. til... til til de gamle folkevogne. Altså det er, hvor du kan stille hvad det, skærmen om til at vise, lige præcis, ligesom det gamle en gammel ja. golf eller noget på. Den ja, lige præcis. Ja. Og, og det er bare fordi, vi arbejder jo så meget med nye biler, ikke? og nogle gange så kan jeg altså godt savne en helt almindelig retrobil. Og det ja. synes jeg er fedt, at man kan sætte sig ind i en, forhåbentlig i 2026, på et eller andet tidspunkt, når de får... eller yeah. Ja, på et eller andet tidspunkt, Måske når de bliver færdige. Måske inden 30. Altså kan man så kan man få sådan en retro, et retro look, det er ligesom de her Marshall-Højtalere og mm. Mm. Al, al, al sådan nogle ting. Ikke? Det kan jeg godt lide. Jeg kan godt lide, når noget er moderne, men samtidig er, har en historie. Øhm, så det er min øh, design-detalje for 2023. Du, øh, du vinder med hjertet hjerte der. så. I ved at rø jer sammen? Nej. Det er, Nej. Det er, det er din kategori, men stemme, ja, jeg stemmer med dig. Det er stadigvæk, stadigvæk Dennis-kategori. Jeg synes, Dennis skal, skal ligesom. Øh, Ja, han, han, får, han, får, kategori titelsen. Altså, jeg synes, også, den er, jeg synes altså også, den er fed, den der, at det der med, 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 med gælderne, det, det, har jeg, det er bare fuldstændig over mit hoved. Jeg har slet ikke lagt mærke til det. Det vælger jeg meget hurtigt at tolke, som det var lige pludselig to stemmer for min, mig og din, og så har jeg vundet. Det var da nemt. <lødselig> så kommer vi hen til den næste kategori, der hedder Frigivers flotteste bil i 2023. Og øh, jeg tager den, den kedelige løsning, som er øh, alene mig op af den coin, der hedder Årets Bil i Danmark, hvor vi også har nogle ærespriser. Øh, mm, ja. Og der er en designpris, og den bil, der vandt designprisen, det var Fisker Ocean. Så den vil jeg nominere. Ja. Okay. Øhm, det er også en designet bil. Ja, og øh, øh, som ser super cool ud, så er der nogle andre issues med den bil, som vi kan snakke om på et andet tidspunkt, og har snakket om på et andet tidspunkt, men, men den ser cool ud. Mm. De, de andre ting tager vi 2024. Ja, præcis. Mm. Øhm, jeg har... Øh, det bliver en lidt lang indflydning, det her. Øh, jeg synes faktisk, at det er, der er kommet nogle flotte biler her i 2023, i hvert fald præsenteret. De fleste af dem også kommet på gaden. Øhm, det er jo omkring nogle stykker. Øhm, BUD Seal, som jeg, vi havde i Katoen lige før, synes jeg er en vanvittigt flot bil. Måske lidt diskret, stadig flot. Øh, Volvos lille EX30 synes jeg også er vanvittigt godt designet. Det kan også godt være, at den har nogle issues, men den ser flot ud. Øhm, og så synes jeg faktisk også, at Nios i uh, iT5 Touring, altså station Super flot. Igen absolut issues med bil, mens vi kigger på designet. Super flot. Men der var egentlig ende, og så går vi måske en lille smule i uh, uh, hvad skal vi sige, Brianvejen og det vil jeg gerne medgive, men det behøver det ikke blive ringere af. Det er uh, den har stået i Danmark. Du kan ikke købe den nu, men, men den er præsenteret, så det holder reglerne. Eh uh, Kubra Tavares Kubras iT5 om I vil det flot bil. Øhm, super mange fede detaljer, og bare et godt sådan, let Brian, men på den gode måde, øhm, udtryk. Så det, det er mit bud. Ja. Jamen, øh, jeg har faktisk også øh, haft øh, ET5'eren på, mm. øh, på, på tapetet, for jeg synes, den er super fed. Altså, alt hvad der ligner en Porsche 911, det Altså bagenden. Det, det, det er meget fedt. <laughs> Gør den det? Ja. ja det, den. Ja, Men også lidt ja, om Taycan ja, også måske. Ja, ja. Det, det, ligner, det ligner lidt Porsche øh, bagfra. Men sådan, når, jeg, når jeg, hvis, hvis jeg selv skulle ligesom vælge en bil også, øh, så er det også noget, der er præsenteret. Øh, og jeg synes faktisk, at øh, Polestar 4 er absolut den flotteste bil, der er der er blevet præsenteret her øh, på det seneste. Og kan vi ikke få øh, ja, hensyn til Polstars håbløse nummerering af deres modeller? Ja. Det er den her, den der kommer til at ligge lige over 2'eren, men under 3'eren. Ja, lige præcis. Sådan en, ja, øh, hvad hedder sådan noget, Fjerdørs ja. crossover, hejs. Ja. ja, det, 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 det er noget, det, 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 den uden bagrud, for at sige det. Lige præcis, ja. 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 Godt. Øhm, ja, jeg synes bare, at den er vanvittig fed. Altså, det, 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 det kan noget. Så det, det er, det er den, jeg går med Polestar 4. Mm. Jeg synes, det er den mindst vellykkede Polestar. Nå. No. Mm. Ja, uden at have set den i virkeligheden med det forhold, jeg synes, det er den mindst vellykkede. Nå. No. Jeg synes, den bliver lidt for diskret på en eller anden måde. Måske lige på den her bag, mm. eller hvad, bag, hvad det, Men øhm, ja. Og for nylytter, så er det Polestar-divisionen i vores <laughs> podcast, der er i gang med at, blive uenige om noget. Og det jeg er jeg også bare glad for. Bare på en ting, jeg har ikke nomineret Polestar i en eneste kategori i år. For første år, hvis <laughs> nok. Ja, oh. nå, det var, der var, der var en pokkersmæssig bud i Øst og Vest. Der kom vest. ellers den grimmeste bil lidt, der, der kunne den jo godt have været med så. Ja, nå. ja. ja. Men, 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 men jeg vil sige, vi har begge to. Hvad, hvad var dit sidste så? Det var en, var var, var tage men jeg var omkring 9, også, hvis ja. det var der, du var, øh, ja. Ja, du var hen. Altså jeg synes faktisk også, den der Nio e 5 Touring, det, altså ikke særlig stor og... Jeg synes, det er lidt blabla, bla bla, ja, ja. der er tusind ting, mm. men bare designmæssigt. Mm. Det er sjældent, der kommer et nyt mærke ind, hvor man bare siger, det er på en eller anden måde, sådan, det er flush, og det er flot samtidig. Mm. Det er sådan lidt klassisk, men alligevel er det lidt en nybrud. Jeg, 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 eftersom ingen af er så har nomineret den, så den kunne jeg så altså godt tale for. Jamen, det, jeg, synes, jeg synes, det er et så, godt, det, en, synes en det er et god fint. middelvej, NIO i T5. Alle er sammen enige om, at det er en flot bil, ja. så lad os, lad os lande den der. Godt. Frig grimmeste bil, den, vil jeg, <laughs> den har jeg glædet mig til. Mm, uh, jeg har to, uh, uh, hvad kan man sige, som jeg godt kunne tænke mig at nominere til det her. Jeg, jeg var <laughs> lidt i tvivl om, det skulle være den ene eller den anden. Um, først er det Iways U6. Mm. Um, jeg synes, den er super kikset. kpu U5? Ja. Eller hvad sådan noget nu hedder den, ja. Men, ja. Uh, og uh, nummer to, det er JAC-E. Uh, JS4. Fandt mig et godt bud. Utrolig grim bil. Øh... Oh, men til gengæld er den ikke særlig god. <laughs> så, så det er de mine to nominerede. Jeg ved ikke rigtigt, om jeg skal. Hvis jeg skal vælge en af de to, så vil jeg sige, det er J -A S -E. E 4 det, det, det er den, jeg går med. Eller Ja. ja. Yes. ja. Jeg, jeg tror godt, jeg kan stikke den. <laughs> <laughs> øh, min, min nominering er, er lidt mere øh, europæisk tilsnit ikke, fordi jeg synes ikke, at jeg havde set en pæn bil. Det er det ikke. Jeg er ikke sikker på, at det er den grimmeste i 2023. Øhm, Citroëns EC4X. Den her, hvor vi har taget EC4'en, den her, som i hvert fald også er en elbil, eller det er den, når den har et til fornavn, og så smidt et bag bagpå og gjort det sådan en mærkværdig crossover sedan, et eller andet mystisk noget. Jeg kan ikke rigtig finde nogen hvad hedder sådan noget, gode kvaliteter ud fra et designmæssigt perspektiv på den bil. Jo, forløb den måske meget pæn, men så stopper det også der. Men, men kan du finde pæne detaljer på jordet i se? Mm, nej, men jeg kan finde ligegyldige detaljer måske ja, ah, okay. Nærmere. okay. <laughs> jeg siger jo ikke, øjet, at jeg ser en pæn bil. Nej, nej. det <laughs> er slet ikke det, jeg siger. Hvad siger du, Karsten? Ja, det var, der var faktisk noget, som Dennis kom til at sige på et tidspunkt, som ligesom var... Altså, kan det der har med? du lyttet? <laughs> <laughs> og husket. <laughs> øh, lidt det der med, at nogle gange, så kan detaljerne faktisk godt ødelægge en helhed. Ah, ja. Så hvad bil er det, Dennis? Ja, det, det, jeg kan godt huske, at jeg har sagt det. Oh, jeg, jeg er ret, det er noget jeg, BMW, har jeg ikke? Nej, nej, i det her tilfælde, så kan det godt være, at du har sagt den samme sætning om en BMW. Ah, men ah. det er det faktisk Hyundai Kona, hvor det er, at forlygterne sidder, at de, de er håbløst grimme, når du kigger på dem for sig selv. Hvis du bare ser ikke hvor jeg har sagt, men okay. Jo, det har Nå, du sagt. Okay. Jamen, du har talt, nej, øh, det går godt, du orret har sagt det, men, det uh -huh. er det der med, at du har talt om den der detalje, som gjorde, at du faktisk ikke kunne forlige dig med designet på bilen. Og det var lidt mm. det, jeg tænkte på. Altså, jeg synes, Konaen, øh, som en benzinbil, øh, bevares øh, fair nok. Elbil er den faktisk virkelig interessant. Men det der med, at de har placeret deres forlygter sådan et sted, hvor det er, at hvis du kommer til at lave en parkeringsskade, mm. så ryger der en forlygte hver mm. gang. Ja. Fuldstændig håbløst. Det altså, det ikke, ikke for Men, men, men <laughs> gør, gør, gør X-Penge ikke også det i, i G9'en? Den er jeg ret sikker på. At den har det. det den er, er der lige så ikke en regel om, at den man ikke må g med mindre det? Fordi vi har været så den i forvejen. Så nej. nej okay. <laughs> jeg tror, nej. Jeg tror faktisk, at sidder lidt mere almindeligt. Godt nok okay. måske lidt yderligere, hvor, hvor, på konen er lygten hjørnet. Ja, okay. Øhm. Ja, og så stikker den ud, og den er sådan grim. Og, altså, jeg, vil sige, at den ekspengløsning, den er næsten lidt mere, ligesom det gør hos Ytrink, faktisk. Ja. Altså, i, i, mm -hmm, i, yeah. det, det, er sådan næsten en del af, af lygtedesignet, men... Jeg synes godt nok ikke, den er pæn. Okay. Men den der baglygter, som er på Citroën EC4X, er, passer slet ikke med resten af bilen. Altså, det er den mest Der er ikke noget design. af den bil, der passer med resten af den bil. Det er sådan noget sammenstykning af... seks forskellige designer har designet hver ja. deres del af bilen, ja. og så har de fået lov til at sætte den i produktion, ikke? Ja, sådan cirka. Jeg har hørt to fra min. <laughs> Jamen, det kan vi godt tage. Jeg, jeg er med på, øh, på Citroën. <laughs> Super. Mm. Det bringer os til nogle af de her lidt sjovere kategorier måske. Øhm, Frikes favorit brændstofbil i 2023. Hvis jeg ikke husker helt galt, har vi lidt øh, øh, kombineret nogle øh, øh, kategorier. Blandt andet fordi, at øh, plug in bliver mindre og mindre. Der kommer flere, okay. færre og færre af dem, så vi har lidt slået plug in sammen med, øh, hvad skal vi sige, de almindelige hybrider, og i øh, øvrigt helt traditionelle benzin- og dieselbiler. Så alt, du kan hælde en eller anden form for flydende brændstof i tanken på. Øhm, jeg synes lidt, det var en til dels svær kategori. Primært fordi, at der er jo ikke så mange nye spændende biler med brændstof, som kommer på markedet, PT og heller ikke i 2023. Øhm, så jeg har taget et lidt, jeg tror, jeg vil kalde det kedeligt valg. Øhm, og det øhm, egentlig vi har snakket om for tidligere i år, hvor jeg egentlig også, tror jeg nok dengang, sagde lidt, at selvom det ikke er sådan super spændende at se på osv., synes jeg egentlig, at det er en bil, der gør det grundlæggende rigtig fint. Ikke nødvendigvis fremragende, men sådan en god allrounder ting som måske parentes mærke er lidt høj øh, prissat, men det har nok noget med afgifter at gøre også. Toyota Corolla Cross, som jeg synes er sådan en... Den gør det godt, sådan bredt set. Det er mit bedste bud. Jeg, øh, jeg har valgt også noget, der er under en kedeligt, øh, som vi talte om for nyligt. Øh, jeg synes, at øh, det her år har været et øh, ja, interessant år, hvor der er rigtig mange... Øh, Altså elbiler der er kommet til og så videre og, og så skal man jo ligesom prøve at se, jamen, hvad er så interessant som en almindelig fossilbil mm. øhm, og vi har, vi talte om det for nogle gange siden det her med at at vi har to segmenter af købere dem der kører elbiler og mm. dem der ikke gør og dem der ikke gør de kører typisk en mini eller mikrobil øh, og min favoritbrændstofbil brændstofbil er en mikrobil øh, og en af de bedste i klassen synes jeg det er Hyundai i10 så det det er den, der, der vinder min øh, favoritbrændstofbil. Ja, vi jo til at protestere, Eller, det er jo en gammel bil, men det tror jeg før, vi har endnu. Der er kommet et en facelift i år. Ja. Oh, of, det er sådan, vi redder den. Ja, Færdig ja. Nej, ikke. det er ikke en redning. <laughs> no, det er, nej, er jo bare det... en 100% ja. det er den, dunk? vi lige har ja. talt om for, for ja, to afsnit. Ja, siden. Det ja, ikke mere end 160.000. Vildt billigt. Ja, 50 mere end, hvad den kostede, da den kom. Med ja, den. Ja. ja, det er præcis. jeg satte øh, på, at I var kedelige. Ja, super. Så, du, har taget, du har taget et eller andet AMG Mercedes, eller hvad? Jamen, det kan jeg ikke så godt lide. Nej, okay. Bentley. Rolls-Royce. Nej, men jeg var lidt mere på Dennis' hold, hvad det angår. Mm. Så Toyota GR86. Ah? Den udgår faktisk af produktionen næste år, fordi ah? den ikke øh, kan leve op til de krav, der kommer omkring før Assistent. Og den nye generation er nærmest lige kommet, ikke? Jo, den, kom, den er kommet i år. Ja, og ja, ja den udkommer. Øh, ja, jeg, jeg, jeg tror, at de sådan, var ude og køre en prototyp for halvandet år siden, mm. men den kom på gaden altså i, i løbet af 2023. Mm. Og øh, det var sådan. Det var sidste skud i den, skal man sige, køreglade øh, genre. Mm. Øh, men, men de bliver nødt til at trække den tilbage, fordi at, øh, de skal lave så mange ting om omkring kabinen øh, og placering af kameraerne, for at få den til at leve op til alle de her nye krav, der er til førerassistenssystemer. Så de kan simpelthen ikke øh, indrækksdømme efter 1. Øh, juli 2024. Mm. Så sådan lidt... Og vi havde den til test i år. Jeg er ude og køre i den. Øh, hvad det er, jeg må også sige, det er simpelthen... En, en rigtig kasten bil altså forstå ja, mig det er det, det i virkeligheden. egentlig virkelig Jamen, altså hmm. i forhold til min personlige køreglæde, vil jeg sige det, hmm, ja. det er nok en af de biler der rammer aller, eller best faktisk ikke? okay så øh, men det er klart hvis man tager forbrugerbrillerne på og der var jeg sat til på i var lidt mere <laughs> det universelle her <laughs> øh, så har det jo sådan et, et underligt år, ikke? fordi vi har været vant til at der har altid været gode. sidste år kunne vi både nominere en god benzinbil øh, og en plug-in hybrid I og der sidder man sådan siger, hvad skal det lige være hmm. altså, jeg synes virkelig at der har manglet de der for det første har der er nærmest ikke været nogen nyheder. Altså, vi skal ned og fange et facelift af en bil, der eks eksisterer i forvejen, mm. for at finde noget godt i Jassas tilfælde. Ikke? Og Corolla Cross kom den i år, eller var det sidste år? Ja, uden jeg vil hænge 100%, og på det relativt sikkert på, at den kom i år? Mm. Ja, tror jeg tror det kan godt være, at den kom til Danmark i foråret, og det var sidste år, der kørte vi ind til tennistesten. testen op, mm. Ja, jeg tror, det er sådan noget. Men, men det er også en ja. bil, jeg synes, for lidt plads i kabinen i forhold til, den starter på 365.000 kroner. Altså, det var sådan lidt... Alt, hvad der kommer, er bare helt ekstremt dyrt, mm. når det er på benzin. Mm. Og det begynder bare at være øh, altså virkelig besværligt at, være, skal man sige, at, at bare skulle købe en bil i dag. jeg, jeg, tror, og jeg synes, vi får et, det er svært. Ja, jeg, jeg, jeg tror også, vi får et problem med at finde de her kategorier til næste år. Jeg tror, det bliver værre endnu næste år. Øh, det kan jeg, du meget vel i. Ja. Ja. Øh, så, så ja. Nå, jeg, jeg kan godt gå med på G86 ud fra sådan lidt en, Det må også godt være sjovt en gang imellem. Og øh, ikke mindst, hvis det her vil være snart sidste gang, at vi kan finde noget fornuftigt i den her kategori, så synes jeg, det er rigtig fint. Det kan jeg godt gå hen og, gå hen og være enig med i. Det er jo bilen og køreglæden, der vinder mm, i det her tilfælde. Ja, ja, præcis. Og så må vi jo sige, at øh, vi må håbe, at der sker et eller andet øh, snart, i hvert fald for de bilister, der ikke har mulighed for at skifte til elbil, så de også har nogle øh, spændende og gode alternativer. Ellers er det jo ligesom om, det hele er den samme suppe, man møder igen og igen. Mm. Vi går videre til den kategori, der hedder Frigiers favorit elbil 2023. Og øh, der... Øh, ja... Et eller andet skal jeg jo nominere til at starte med Der har været. <laughs> æh, her ja, det her har der så været rigtig mange biler. Det må man sige. Der har været, øh, hvis, hvis jeg skal tillade mig en lidt, lidt længere indflyvning end bare lige en kandidat. Øh, primært øh, rigtig mange spændende biler fra Kina, som har været på vej. Vi har glædet os voldsomt meget til at køre. Og så synes jeg, at hver gang, vi sådan er kommet ind under huden på dem og fået kørt i dem, så er jeg bare blevet så skuffet over, øh, især assistenssystemer, der af. Og den bil, jeg vil nominere. Jeg er heller ikke, fordi den importerer helt sindssygt på assistenssystemer, men den facelift-udgave af Tesla Model 3, hvor vi havde en rækkevidde måling, hvor det er, at vi siger, at ved 20 grader, vil det svare til 550 km på en opladning. Mm. Super effektivitet, mm. og en ret god opladning, uden at det er sådan det vildeste. Markant bedre sæder og bedre støjdæmpning i kabinen. Og så er jeg med på, at det der blinklys er noget rigtig lort, mm. for at sige det lige ud. Mm. Men... Det er også stort set kun i rundkørsler, det rent faktisk ender med at være et problem. Lige snart man begynder at køre med det, så finder man ud af det. Det er altså ikke en verdensomkalfatrende ting. Det kan være, at der er nogen, der glemmer at blinke, når de kører ud af en rundkørsel, men jeg vil sige, ud fra det, jeg ser i hverdagen i trafikken, så er det ikke de eneste biler, der gør det. <laughs> <laughs> ikke sikker på, det er et godt argument, men ja, ja jeg hører, du siger. <laughs> Bare sig, der er sket værre ting i verden end det. Ja. Men øh, det vil være min øh, favorit øh, elbil, der kom i 2023 i hvert fald. Mm -hmm. Yes Jamen, jeg, jeg, synes jo, at, at favorit elbil i 2023, den, den er lidt svær. Man kan gå hen og sige, jamen, er det, skal det være BMW i5, fordi den er så lækker og kører rigtig godt og altså fantastisk på alle mulige måder, eller skal det være den bil, som, som man synes er hvad kan man sige, designmæssigt er flottest, eller, eller bedste rækkevidde, eller hvad skal det være? Og jeg, jeg, har faktisk gået med at sige, at det er faktisk den bil, der får flest mennesker til at skifte til elbil, og derfor så har jeg valgt Tesla Model Y i Standard Range. Det skal være, øh, det er min nomineret til favorit elbil, fordi det er åbenbart danskernes favorit elbil, og med, med, de salgstal, jamen så er der jo ikke nogen tvivl om, at det er det, folk vil have. Så det, det er den, jeg synes skal, skal vinde. Jeg er meget, meget spændt, fordi at, øh, det, det er ikke altid, at øh, Dennis er så begejstret for Tesla. Og nu er der mm. to Tesla-kandidater. Mm. Er der en tredje Tesla-kandidat? <laughs> Nej, det, det er der ikke. jeg sidder og tænkte, at det, min far har altid, jeg barn, altid øh, lært mig, at det. bare fordi man er flest, betyder det ikke, at man har ret. <laughs> der er jeg helt enig, Dennis. Det er også rigtigt. <laughs> øhm, jeg har lidt brudt mine egne principper her, tror jeg nok, i en eller anden udstrækning. Er det en benzinbil? <laughs> Nej, så, så meget har jeg ikke brudt dem. <laughs> øhm, og det, du var jo selv lidt omkring det, ja, så i virkeligheden også. Hvis sådan man sådan, bare for et kort øjeblik, i, øh, leger, at det øh, budget er fuldstændig ligegyldigt, og det ikke er så afgørende, hvad øh, herre Hansen har, øh, har råd til, og så videre, så videre, så videre. Og måske også, øh, hvad skal vi sige, tage udgangspunkt i, at en bil godt må være en eller anden form for velkendthed, og så er det måske ikke så pokkers vigtigt, hvad drivmidlet er. Øh, så er jeg nok et af mine bud, men det er mit, tror jeg, bedste bud nok, måske. Øh, ind på en BMW i5. Øhm, det, det, jo prisen synes jeg er høj Ikke for hvad det er men sådan I forhold til hvad mange mennesker har råd til Men bortset fra det synes jeg grundlæggende at Det er en rigtig fin bil øhm, Og også pæn at se på og så videre Så, så jeg tror det der Jeg ender nok Ja Og, og ja, ja altså Du skal jo ikke overbevise mig flere gange <laughs> Du ved at jeg har sådan en rigtig BMW hjerte mm. øhm, Jeg vender bare lige om der er en kategori til Ja okay. ja og der, og der kommer jeg til at sige noget helt andet okay. Nå okay Bare ja, okay. roligt <laughs> Jamen hvad hvad, hvad hvad siger vi jeg synes, det er svært, fordi jeg synes, at der er ikke nogen tvivl om, det er den mest solgte bil i år, og det er priserne, der ligesom har taget den, fik vi også som en forbrugernyhed, som vi valgte. Hvordan ja, får vi, undenfor, vi Y'eren kaldt ind under noget, der har en eller anden nyhedsværdi i 23? Ja, det den mest solgte. ja, <laughs> jo, jo. jo. <laughs> ja, er det er nok. Men, men, men jeg det er vil sige, det her. Det, det, er jo sådan en... Øh, jeg tror, det hele er. <laughs> men, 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 hvis man holder sig nogenlunde inden for rammen, så vil jeg sige, det, der irriterer mig lidt med Y'eren, det er bare, jeg synes, den støjer meget. Jeg synes, den har dårlig komfort, jeg synes, den har dårlige sæder. Nogle af de ting, mm. der rent faktisk er blevet løftet lidt med faceliftet i Model 3, mm. og som, men også vi, kommer, og så kalder de den altid et eller andet, under eller hvad fanden. <laughs> de finder på nogle mærkelige navne, men der kommer et facelift udgave af Model y, på et tidspunkt i løbet af næste år, for, formoder vi. Ja. Og så vil de ting blive rettet, og så vil det jo faktisk blive en markant bedre bil at eje jo. Det mm. altså, er også derfor. Så den ligger måske mellem Model 3 facelift, eller... BMW i5. Der er jo ikke nogen tvivl om, hvilken bil der er bedst, jo. Ja, BMW i5. Okay, okay, okay ja. godt. Ja. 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 Det er kort var jeg bekymret. Altså, er... <laughs> ja, ja, ja. Men til prisen. Ja, der er den ja. også den bedste. Men, men det er ikke mere tosset, end at kåre en uh, GR86, som er vores bedste benzinbil. Nej, det er det ikke. Kan man tige? Vi kårer BMW i5. Som bedste elbil. I 2023. 2023. Ja. Eller vores favorit, skal ja. vi huske. Ja, ja, jo, jo, bevare spørgsmål. Ja. Nå, så kommer vi til den øh, kategori, som øh, øh, man kunne overveje, om vi bliver nødt til at nedlægge næste år. Der hedder, hvad er så vores favoritbil samlet set? Det var fordi, før i tiden havde vi en benzinkategori, en plug in hybrid, mm. og så også en elbilskategori, og så skulle man finde ud af, hvad for en det var. Og så for en god ordens skyld, Dennis, så har du allerede taget hul på, at bare fordi man ligesom nominerer en bil i en kategori, så behøver man ikke at nominere den samme Naha, bil i en anden præcis, kategori. Præcis. Så jeg har min nominering, det er selvfølgelig øh, BMW i5, fordi det er klart den bedste bil, der kommer i år. Altså af alle biler, der findes. Men den har vi lige gået. Så. <laughs> til noget andet. Ja, ja, så kom med det. Jamen, øh, jeg synes, at øh, det jeg glæder mig mest til i 2024. Der... Nej, det er ikke 2024. Det, det er stadigvæk årets bil øh, samlet set 2023. Nå. No. Ja, ja. Okay. Mm. Var der en kategori, du havde hoppet ja, over? Ja, jeg tror, jeg er kommet til at hoppe Nå, over. Så tager vi Dennis først. Okay, det kan vi godt. Øhm, hvis jeg ikke husker helt galt, tror jeg nok, at jeg har lagt samme kriterier ind over den her kategori, altså favoritbil samlet set, som jeg vist nok gjorde sidste år, som var en noget i retning af realistisk set, hvis det var min egen penge, og jeg skulle ud og købe en bil nu, hvad kunne jeg så potentielt mm. i virkeligheden mest være hugt på, som alt taget betragtning? Øh, Det er i hvert fald det kriterie, jeg har lagt ind over i år, hvis jeg må sige det sådan. Øh, og der er jeg ind på øh, en bil, jeg har været lidt ind over, også i det her afsnit, øh, og jeg ved godt I ikke nødvendigvis er enig men det behøver jeg heller ikke at være. Øhm, men, er det øh, øh, chak? Øh, <laughs> ja, nej, det er, er det, er det, det er ikke jeg Langt fra øh, Oprindelseslandet er det samme, men så stopper det vist også der <laughs> øh, BUD Seal Som jeg synes er en super cool bil Og super flot bil Og øh, kører godt Og jeg ja, er meget imponeret over den øh, Og kunne helt seriøst godt finde på at kaste mine egne penge efter den mm. jeg, har, jeg har den udfordring At jeg kun prøvet at køre den meget kort Hvor jeg ikke synes den var så overbevisende øh, Og det er for tidligt for mig i hvert fald At pege på den så øh, af den grund er jeg ude. <laughs> ja. Ja, altså, det er også fordi, at vi har prøvet så mange biler efterhånden, hvor der er assistenssystemerne fungerer fra mellem dårligt til farligt. Mm. Øh, den ene ting og den anden ting, det er, at komforten, synes jeg, ikke var der, hvor den skulle ligge. Da, på de biler, vi prøvede, som var prototypebiler, men vi får den til test her øh, inden for en måned, øh, og så vil jeg selvfølgelig meget gerne øh, tage min holdning op til den til den tid. Det er bare så tæt på. Øh, det er også ligesom mm. Volvo i 30 mm kunne også være en bil, som var super spændende. Jeg synes bare, at Sørens første øh, indikation af den var ikke så rosenrød og positiv, som den, jeg havde forventet. Øh, andre er i hvert fald bagover i svimer, men Julien er stadig lidt ude, når vi ikke rigtig har prøvet at køre den herhjemme, og haft en rigtig test og, og prøvet at køre den. Ja, og selvfølgelig. Og rækkevidde målinger mm. og forbrugsmålinger og sådan nogle ting. Mm. Jamen altså, favoritbil. Ja, jeg, vil sige, det, jeg, jeg vil sige, det er der, hvor jeg synes, man får allermest bil for pengene. Og så går vi så tilbage til, øh, hvad, hvad er det mest interessante, hvor man får allermest bil for pengene? Jeg, jeg tror, jeg vil sige øh, den nye faceliftede Tesla Model 3. De der knapper jo også til at blinke med. Jamen, jeg synes, det er jeg latterligt, men resten af bilen er faktisk... Altså primært, fordi jeg egentlig lige havde nomineret den i en anden kategori, <laughs> ja. hvor jeg er lidt ærgerlig over, at den ikke vandt. Ja. Øh, så, så stemmer jeg på det samme, ja. vil jeg sige. Jeg synes faktisk, der er nogle ting, man skal tænke over. Hvordan kommer verden til at være fremadrettet for elbiler? Jeg vil også sige, der bliver faktisk også solgt ret mange af de her faceliftede Model 3'er. Selvfølgelig ikke helt så mange som Model Y, fordi alle tror, at det er den eneste bil, der findes i verden. Hmm. Kan man tale lidt om lemmeeffekten her? Bare lige ja. kort. Ja, måske du vil også tale lidt om, hvad skal vi sige, godt tilbud-effekten. Ja. Øhm. men øh, til starten skal vi lige finde ud af, om vi øh, er vi nogenlunde... Ja, jeg siger, den, den vil jeg gerne støtte op omkring i mm. hvert fald. Den ja, ja. Dennis, er du helt klart uenig? Øh, ja, men det er jo flertal, der bestemmer. <laughs> sådan. Men jeg synes faktisk det er lidt ærgerligt når vi har det der Tesla Model Y som trækker en masse tal ind og så folk sidder og siger, ej, hvor er den billig, hvor er den billig." Og når man så sidder og kigger på alle konkurrenterne, de har jo stedet deres priser, mm. og de har faktisk biler med mere udstyr og lækker mm. komfort og sådan nogle ting. Mm. Så tænker man lidt, altså man bliver nødt til at stoppe med at være så, skal man sige, blind, at man kun kigger på en pris der blev lanceret den 13. januar, og så kigge mm. forholdet til den virkelighed der er uden for døren lige nu. Mm. Så det var en lille shout out til jer der går overvejer at købe elbil her i 24. Jeg går ud fra 2023, der har I kun to dage til at handle. Det bliver lige kort nok. Så mm. næste ja, år. Ja. Mm. Så bringer det vel også til den nye kategori, som du lidt øh, i, hvad hedder sådan noget luftet til at starte med. Øh, det vi glæder os mest til i 24, mm. prisen <laughs> Fremtidsprisen, må vi kalde det, det. Det er kortere i hvert fald. Mm. Øh, jeg vil lige vil sige, at jeg næsten kan binde en sløjfe så. Fordi det jeg havde noteret mig, øh, det var. Det jeg glæder mig mest til i 24, ikke mindst fordi jeg nok potentielt, ikke 100% sikkert, potentielt køber en ny bil i 24, mm -hmm. øhm, er hvilket niveau af bilpriserne ender på, når nu stødet efter alt det her øh, ballade, der startede med Teslas prisnedsættelser, lidt har lagt sig i hvert fald. Jeg siger ikke, at vi nødvendigvis om den sådan er landet 100%, men ja, indtil videre er der jo stadigvæk sker der meget. Øhm, jeg tænker om et halvt år, så er der. Er der Lidt øh, øh, klare linjer måske kan trække ud af det. Øh, det er i hvert fald synes jeg er spændende at se, hvad kommer der til at ske. Jeg glæder mig faktisk til at se en bil i altså produceret forhåbentlig en Audi A6 e-tron. Den den glæder jeg mig til at se. Mm. Det er sådan lidt øh, mellemleder øh, firmabilsegmentet, ligesom i 5erne også kommer til at være, ikke? Mm -hmm. øh, men jeg tror også altså vi skal have noget mere konkurrence. Øh, jo mere konkurrence, jo bedre priser får vi forhåbentlig i 2024. Mm. Øh, så jeg glæder mig til at se de store, hvad kan man sige, de, de mange nye biler, som skubber prisen. Men, men bare for at nævne en, så så kunne det være den her. Det kunne lige så godt have været af Volvo's EX30, øh, som er begyndt at, at, at drøb, drøb ind. Øh, så vi skal have nogle billigere elbiler. Jeg øh, er meget spændt på, hvad der kommer til at ske inden på den del af brugtbilsmarkedet, som er nye biler det er sådan, at vi begyndte at se en tendens til, at flere og flere øh, forhandlere er begyndt at købe helt nye, øh, når jeg siger helt nye, sådan 1-2 øh, måneder gamle elbiler, der har kørt under 2.000 km. Nogle af dem har kun kørt 10 eller 50, altså som står, mm. bare, de er bare i et andet land, mm. og så er de solgt til øh, danske, skal man sige enten en broker, og så går det til en dansk forhandler, eller også direkte til en dansk forhandler. Fordi at mange andre lande i Europa er ikke rigtig blevet klar til de her elbiler og elbilskiftet, hvor mod danske bilkøbere er. Og det betyder, at der er kommet nogle ret voldsomme prisfald faktisk på, jeg vil sige, næsten nye biler. Mm. De er jo ikke nye, og det er heller ikke tale om en rabat, men når det er, at du kan købe en bil, der har kørt altså, leveringskilometer, mm. at, at, og du har måske mistet en eller to måneder af, af fabriksgarantien, som er gældende i hele Europa på flere bilmodeller. Mm. Og du så kan stå for eksempel på bos, som har været en af de, ja, øh, Danmark, 2023, mm. Mm. Øh, men, men også en, en, en bil, som der har været ret meget vælten på det her marked her øh, i den sidste måneds tid. 400.000 kroner, hvis den er blevet parallelt importeret, og hvis du går hen til øh, forhand, øh, importøren, så har de lavet rigtig attraktive leasingpriser på de her biler, fordi det er jo den måde, de har prøvet at sikre deres kunder på. Mm. Og de forsøger det også noget væk igen, synes jeg, der må fortælle. men der skulle være nogle andre på vej ja, der kommer helt tiden. Ja, ja, ja. Det, det, så, men det er bare, de prøver at og at, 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 hvad skal man sige, at, at sikre at bilimportørerne. De bliver nødt til at gøre et eller andet. Mm, selvfølgelig. Så de gør det at de prøver at sikre deres kunder ved at kun tilbyde billige øh, leasingpriser. Det mm. talte jeg med en af direktørerne for et større bilfirma i Danmark om. Han sagde, det er 100% det vi gør. Det er simpelthen bare for at sikre gensatsværdien for de, de kunder der rent, rent faktisk har betalt for bilerne. Så Derfor så er de rigtig interesserede i at lave nogle lave leasingydelser, leasing fordi det kommer ikke til at påvirke brugprisen i sidste ende. Men de her biler, der bliver parallelt importeret, mm. de kommer jo ind, og i Bossens tilfælde ligger 100 eller 150.000 kroner under listeprisen. Mm. Det er så altså meget for en bil, der lige er blevet, lad os sige, to måneder gammel og har kørt 50 km. Mm. Så er man da ikke i tvivl om, hvordan man går hen, når man står og tænker på det. Og, og det kommer jo til at ske ikke bare for i det boss, som måske har lidt svært at blive solgt generelt set i Europa, men også for rigtig mange andre elbiler. Mm. Og man kan jo også sige, at Tesla har jo lidt taget hul på det, med mm. at lave deres eget, øh, skal man sige, lagerbiler. De sælger med mm. 20, 30, 40, 50.000 kroner i rabat i forhold til listepris. Mm. Så mm. Jeg, jeg, jeg synes, det der bliver interessant, det bliver, hvad, hvordan kommer de her parallelimporterede biler til at påvirke den generelle prissættelse på alle biler mm. i Danmark? Ja, det tror jeg, altså, nu taler jeg også med forskellige i branchen, og der, jeg har også hørt, at der er nogle altså importører, som faktisk er begyndt selv at importere bilerne fra Tyskland, fordi de kan simpelthen ikke engang selv sælge de biler til de priser, som, som folk selv kan handle dem til online, øh, altså brugte ikke. Så de, det er virkelig presset. Øh, selvfølgelig godt for forbrugerne, øh, at vi får dem til, til, til billigere penge, men øh, meget interessant, hvad der kommer til at ske i løbet af næste år. Og man kan også bare lige få puttet lidt sløjf på. Man skal lige huske på, at det her det er jo helt nye biler. Mm. Det er biler, som bliver indregistreret som en ny bil. Og det betyder også, at de bliver afgiftsberigtet som en ny bil. Det, der er nogen, der har slået sig lidt på, om ikke andet, eller kommer til at slå sig på, når der er alle sagerne kommer til at køre igennem over i motorstyrelsen, det er, at de har købt Tesla'er, som i realiteten skulle betale noget afgift. Det var den der snak, hvor det var, at Dennis og jeg ville blive enige i cirka et kvart, tæer, uden at forstå forstod noget. <laughs> Men humlen er, at hvis du køber en brugt bil og indregistrerer den som en brugt bil, så skal den også svare afgift som om, at den er en brugt bil. Men hvis du køber en ny bil, så skal den jo som en ny bil. Og hvis den er så ny, som i de her tilfælde et, en måned eller to, mm. og den har kørt under, jeg tror det er op til et halvt år, og 2.000 km. Der er en Ej, eller anden grænse. Kan jeg kan ikke huske den på for, der er et eller andet. En eller anden jurist skal nok os. Men mm. det, er stil, skal man sige, i det, i det, lomme, så siger man, der er bilen stadigvæk ny, mm. og så bliver den indregistreret som en ny bil. Og det vil sige, hvis de har fået den så billigt, at ah, at der er isker, som en ny bil. Det er så den afgiftsberigtet ja, ja. som... Tak, det ja. Ikke for at gå... Sorry, men ja. <laughs> Vi skal have de rigtige ord på plads lige her. Men det er bare for at sige, så kan du faktisk få bilen ind til at sige 400.000 kroner, så, så, så er der ikke nogen afgift på dem. Og det synes jeg er helt vildt, fordi det kommer jo til at betyde rigtig meget for bilsalget herhjemme. Mm. Men siger vi ikke alle sammen det samme, bare på lidt forskellige vinkler jo. og måder? Jo. Hvor går markedet hen? Hvor ender vi henne? Hvor billige bliver bilerne? Mm. Præcis. Hvor billige bliver bilerne i 2024? Det er ja. egentlig det, vi siger. Det er prisen. Og så skal vi tilbage til den sidste, og også mest skattede pris. Særprisen. <laughs> Freegears favorit, lytterspørgsmål 2023. Det er sådan, at øh, sidste år, der tror jeg, vi havde en kop tilbage. I år har vi nul, så vi skal have produceret en helt ny stribe af kopper. Men øh, det er stadig præmien? Præmien er en freegear ja. øh, Og den person, der øh, får den her kop, er formentlig meget øh, uvidende omkring det, indtil lige om lidt, når der, vi har fundet ud af, hvem det er. Også fordi de nok ikke har vidst, der var en konkurrence, de kunne være med i, tænker jeg. Mm. Men øh, medmindre de er lytter. Har du et spørgsmål, kan du som altid sende det til podcast Men, vi har vel en kandidat hver gået fra? Mm. Jeg har i hvert fald. Jeg har også en. Skal vi se om der er to, der har den samme? Yes. Jeg ser afsnit 238. Jeg er lidt højere på 251. Mm. 250. Den var jeg også tæt på. Mm. Fordi det er også lidt sjovt, fordi det er jubilæumsafsnittet. Mm. Nå. Så, så tager jeg den, fordi jeg har det laveste. den ja, ældste, det, der er der, hvor vi mindst ja, ja, kan det huske det. Er. det er fint. Ja, Steffen, øh, han øh, bor i København, cykler på arbejde, har brug for en fritidsbil. Øh, der skal være plads til to racercykler, ham og hans øh, kæreste. Han vil højst bruge 60.000 kroner, men han vil have noget, der er driftssikret og billigt. Og den skal køre mindst 18 km på literen. Og det vil sige, at vi er ude i et marked, hvor der er, man skal købe brugte benzinbiler. Og det her leje, han sagde hellere 50 end 60. Og det sjove var, at vi alle sammen kom med forskellige øh, bud. Altså, vi kom i Øst og Vest, så vi havde noget Master 2, noget Opel Corsa, det var så. Dennis, tænker du tilbage, du kan godt huske det. Nogle af de spørgsmål, jeg simpelthen ikke kan huske, hvad jeg foreslog. Øppen Cruiser og Honda Jazz. Det er sjovt, fordi så kom vi også noget Mini-MPV. Mm. Og jeg foreslog øh, som alternativ, altså jeg havde tre, det var øh, Renault Zoe, Alternativ købt med stor batteri som rent faktisk virkede. så selvfølgelig brød budgettet som man skal gøre Ja, teologisk. Ja. Yes, det som alle gør, Seat me eller Skoda Citigo, super mm. billige biler. Og så det jeg vil gøre, det var Hyundai i10, e touch. Mm. Sådan noget. Jeg synes det var spændende fordi det var et marked, som der er rigtig meget konkurrence i. Der er også nogle biler, som hvor der er priserne bliver holdt virkelig højt i øjeblikket synes jeg. Mm. Så derfor synes jeg at det var det var svært at finde, men det var også et sted, hvor det var ret relevant at finde bil. Mm. Mm. Men det var otte 38, 238. Så 250. Hvad mm. var det? Jamen, øh, jeg ved ikke om det er den samme Steffen, men det er også en, der hedder Steffen, der har skrevet til os. Og det er faktisk ikke et spørgsmål, men det er mere en, øh, en kommentar. Øh, han havde sendt et billede af en øh, folkevogn ketchupflaske, som man kunne købe mm. som et originalnummer. <laughs> <Det, det, det. laughs> en krødret ketchup fra Volkswagen <laughs> til kagepølser og grillekød. kød. Ja, til at sige, man volkswagen pølser synes jeg. Ja. Ja. ja, ja. Så jeg synes, jeg synes, det var cool. Altså, det, det, det var mere en kommentar. Jeg synes, det var en, en hyggelig kommentar og et sjovt billede. Så det er derfor, at den får min stemme. Mm. Så bringer det os til afsnit 251. Vi er i september, bare for en god skyld. Øhm, der øh, svarede vi Oscar. Jeg tror faktisk ikke, du var med, Jasser. Nej. Som jeg sådan lige husker det på stående fod, men det blev det hverken værre eller bedre af øh, i den her samling. Øh, Oscar, han kunne rigtig godt tænke sig en, øh, jeg ved, man skal kalde, en mikrobil, eller kabinescooter, eller et eller andet, og har kigget på den her, blandt andet øh, Silence S04, som jo blandt andet stod på IK Expo også. Øh, vi frarådede ham relativt meget at købe sådan en af mange årsager. Mm. Jeg er ikke sikker på, at han har fuldt vores råd, for at være helt ærlig, fordi han virkede på den mail, vi fik til at være ret entusiastisk omkring din, og, og, det synes jeg sgu også er meget cool. Altså, det, mm. øh, nogle gange kan man jo få nogle tossede idéer, som øh, man fører ud lige uden se det, øh, hvad der sker, og det skal der simpelthen også være plads til. Men jeg tænker simpelthen, at hvis Oscar rent faktisk har øh, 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 ikke fuldt vores råd, ikke fordi det er øh, betingelsen for, at han i givet fald kan vinde, så får han simpelthen brug for en kop til, at han har varmt at drikke, han skal gå rundt i de her øh, havde sagt. Så udover det, det var det var et dejligt anderledes spørgsmål, som mm. også gjorde, at vi selv skulle lige researche uden for den, man kan sige, sfære, vi normalt gør i, så var det også bare ja, yeah, han kunne godt bruge en kop, tror jeg. Mm. Altså, nu så vi om, jeg ved ikke, om det var den samme bil, men som du sagde, der, der var i hvert fald en bil af samme type. Det, det var den, du og jeg var nede og kiggede på. Det var på. præcis ja. den. Ja. Godt, okay. Øh, det havde jeg ikke lyst til at køre i, så øh, vil jeg næsten hellere cykle, for at være helt ærlig. Mm. Nå, men jeg, jeg er lidt tilfældig for sådan nogle ketchup-historier, det må jeg ikke <laughs> mange findes der dem? Det, det, du... det finder vi ud af lige om lidt, når det ja, er, at ja, der folk, fanden. skriver ind med en masse øh, mærkelige... Øh, altså, hvis, at, hvis det er, at jeg har fundet noget udstyr derude, som jeg synes er lidt interessant, øh, <laughs> som er originaludstyr og sælges af den lokale forhandler... Mm. Når nu de ikke øh, kan sælge nogle nye biler, fordi det bliver solgt af parallelimportøren alligevel, ja. så kan det være, at de kan sælge noget altså ketchup Altså en nøglering til 2,49 eller et eller andet? Nej, det skal, skal ah, okay, okay. være okay. noget, der er lidt sjovt. Det skal noget, ja, der har der noget kendt. Så mere end det der crap-merchandise, du altid har, kan finde med forhandlerne? Jeg så en bamse Precis. hos BMW, blandt andet. Sådan en, mm. en meget kikset bamse. Jeg ved ikke, om det var et æsel eller et eller andet. Det, det var et eller andet. Okay. Ja, meget. Det kunne være sådan noget som det. Ja. Hvem skal vinde? Er det ketchup? Kan er det, tage en kop øl til en kajwurst? Der passer vel meget godt. <laughs> Ja, det gør det vel. Det gør det. Det er så fint. <laughs> super. Ketchup til... Eller ikke ketchup, men, men, men et... En, et krus. Et krus til, til Steffen. Ja. Til ketchup-Steffen. Ja, super. Det var, skal man sige, the awards fra 2023. Mm -hmm. Og øh, vi glæder os selvfølgelig helt vildt meget til at komme i gang med, med næste år også. Men før vi kommer øh, dertil, så er det jo sådan... Det, det allervigtigste først, inden vi slutter. Hvad er det allervigtigste først? Hansker. Hanskegate. Ja. Det er det. Teasede i starten. Vi skal så huske at komme tilbage til det. Så øh, jeg, jeg var faktisk næsten ikke gang med lægge op til det, <laughs> Jamen, det ved jeg godt. Jeg bakkede dig egentlig bare op. <laughs> ah, fantastisk. Nå. lytter vil vide, at vi jo, øh, fik et øh, spørgsmål, som vi næsten svarede på øh, for et par uger siden. Og så sidste uge, så øh, svarede vi sådan lidt mere på det. Øh, det er, når nu, at man har de her biler. Øh, det første var egentlig, vil jeg sige det man er godt kandidat. Øh, kan man ikke kalde det brok? Jo, Det lad os bare jeg er sådan det. lidt utilfreds med, at nu kom der en ny teknologi med pulsføler i rattet, og hvad nu, hvis man har lyst til at køre bil med handsker på? Mm. Øh, og vi, så talte vi om nogle andre ting, lidt, kom lidt rundt om det, men så var der en, en lytter, som skrev ind, I glemt lige at svare på spørgsmålet, øh, øh så er det lykkedes for mig i en Enyaq, øh, det kan man godt. Ja. Og så havde vi en uh, Kia EV9 til test i sidste uge, som jeg uh, prøvede at køre med forskellige handsker, og nogle, uh, også nogle alternative test med uh, en jakke. Og så efter vi optog, så øh, kom øh, Jasser ned til mig. Eller altså, jeg gik ned sammen med Jasser for at få fat på, hvad, Jasser, hvad er det for noget, jeg fik. Jamen, det er jo sikkerhedshandsker til arbejde med højvoldspiler. Så det er, det er sådan så, at man har nogle handsker på, som er isoleret, sådan så, at hvis der skulle være, øh, hvis man ved en fejl skulle komme til at røre ved noget, man ikke skal røre ved, øh, så, øh, så, så er de her handsker ikke ledende og, og skærmer ens fingre, kan man sige. Øh, op til 1000 volt, ikke? Så dem så jeg på. <laughs> <laughs> to gange. Okay. Og begge gange. Altså, det virker. Altså pulsmåleren virker stadigvæk. Ja, men det viser sig, det, det er ikke på den måde, en pulsmåler, der måler en puls. Nå. Det er jo noget med nogle impulser, der bliver sat rundt, så jeg tænkte, det kan jeg simpelthen ikke være rigtigt. Så prøvede jeg at, øh, hvad det, det tog lidt længere tid, at finde ud af, hvor, hvor meget skal man røre med hånden, før det er, at den reagerer på det. Mm -hmm. Og der er svaret cirka to, en halv centimeter af altså, en finger skal ramme rettet. Med nok eller uden handsker, eller bare ud, i det hele taget? Det er uden handsker, ja, det her. Ja. Men, men jeg tror jeg faktisk ikke, det gør nogen forskel, for at være ærlig. Fordi når de her handsker, som jeg lånt ja, så de leder jo ingenting. Mm. Altså, de er helt døde. Mm. Altså, så i virkeligheden, altså, hvis du bare sætter en finger ind på, bare sådan rammer med fingerspidsen, mm. så reagerer den ikke på det. Hvis du tager den yderste led af fingeren, mm. så reagerer den. Okay. Mm. Så, så det er noget med, at man hvis, ved at holde på rettet, skaber en forbindelse, som... At, så den finder ud af, at man holder på rettet. Mm. Det, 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 det er der i, den ligger. Nå, det var Hanske give 2023. <laughs> det kan være, der sker noget nyt omkring det samme emne i 2024. og gud, lad os håbe, det ikke bliver tilfældet. Hvem ved det? Mm. <laughs> men der var en anden ting også, som jeg lige kom til at tænke på, Dennis. Mm. Det var, at uh, du sagde, at en Mercedes ikke var level 3. Ja, i Tyskland. Men, men det er den i Tyskland. Den er det også i USA overalt. Men i Tyskland var det første sted, de fik det godkendt ved 30 mere km Sikker på, at det stadig er level 2. Ja, men der står faktisk i den presmeddelelse, som man også sendte ud, at det var det første, der efter SAE Level 3 fik godkendt det ved vejarbejde op til 60 km. t ja. Så det stod nederst i presmeddelelsen. Jeg har set det flere steder også, men jeg vil bare lige være sikker på, at man også havde udtalt det, fordi de er sådan lidt mere... Det er dem, der ligesom har smidt hovedet ind under bussen, ikke? Ja, jeg har det, jeg, jeg, jeg har det fra vores gode kollegaer nede i ADAC, at man var Level 2. De var, de var, ikke helt enige. Ja, ja. Nej, no, Men finden var, som jeg forstod det, at det er, at du godt kan kigge væk, mens du øh, kører med den. Så men det er i hvert fald et emne, vi kommer til at dykke mere ned i i 2024. Sandsynligvis. Med førerassistenter, med eventuelt begyndende selvkørende teknologier også. Du sagde, at BMW i5 ville kunne få det på et tidspunkt. Jeg, tror det, var, det? Øhm, det jeg, så? jeg tror, det er Jassa, der sagde det. Jamen, det er også sådan set ligegyldigt. Mm. Øhm, Men jeg vil bare at sige, uanset ja. hvad, så er de her begrænsede øh, skal man sige, selvkørende funktioner, de kommer jo selv og roligt ja. trillen ind i bilerne. Jeg tænker altså minimum, hvis, hvis når Ford får godkendt det her også til kørsel i Danmark, det vi snakker om i sidste nummer, altså du kan mm -hmm. slippe rettet, så skal vi ud og prøve det. Mm, ja, selvfølgelig. Altså i, i, på danske veje. <laughs> og det er jo et system, hvor man kan købe det på abonnementsbasis, mm, så man ja. kan bare lege det en måned for 168 kroner, og så kan vi teste det af. <laughs> yes. Nå, det var alt for Frigir i år. Lyt med igen næste år, hvor både Dennis, jeg og jeg, vi hver uge legner ugens nyheder, tema og bil op og svar på jeres spørgsmål, så er der vist ikke andet at sige godt nytår. Tak fordi I lyttede med her i 2023, og god tur derude.